Hej, jeg hedder Naja, og jeg er 12 år gammel. Min MGP-sang hedder Stop, og den handler om, at der skal være plads til alle. Hej Naja. Ja, din sang, den handler jo om mobning, og mig og Valerie, vi har faktisk en udfordring til dig, fordi nu, der skal du nemlig lave det modsatte. Det modsatte af mobning? Jeg synes lige, vi aftalte, at det skulle handle om samarbejde. Ja, altså, det var også det, jeg mente, fordi du skal nemlig samarbejde om at lave det fedeste kunstværk. Så du skal bruge din fantasi. Uhadada. Fint skal det være med fantasi, hva'? Ja. Og så det kunstværk, det skal bruges i din musikvideo. Okay, det har jeg en idé til. Vi skal male hele væggen dernede, og vi skal skynde os virkelig meget, fordi læreren kommer om en time, så skal vi ikke bare komme i gang? Så jeg havde tænkt, at der skulle stå med store bogstaver hele vejen hen her. Stop, fordi det synes jeg, det er meget vigtigt, at det bliver sagt højt. Og så tænker jeg, at der godt må være masser af skyer over det hele, og at det lignede, at det var udenfor. Og så tror jeg, at der skal egentlig bare være altså, propfyldt med masser af ting på, så I bestemmer egentlig meget selv, hvad I gerne vil tegne. Yeah. Oh my god, det lige nu er vi faktisk meget godt i gang, synes jeg, at der er blevet tegnet masser af skyer. Og så der er nogle lidt udfordrende ved noget af de, nogle af de der pinde også, fordi at de ligesom bøjer ret meget. Det er ret svært at tegne. Ej, okay. Ved du hvad? Jeg prøver lige heroppe igen. Det var en smuk sommerfugl. Jeg er lidt bekymret for det der med stopskiltet, fordi at det har taget ret lang tid. Og jeg ved ikke, hvor lang tid vi lige har tilbage lige nu faktisk, så jeg håber virkelig, vi når det. Så jeg tænker, at nu skal jeg lige over og hjælpe med det der. Hjerteballoner kan altid noget. Så. Det er pretty much once in a lifetime, det her. Jeg tror ikke, der er så mange andre gange, hvor det er, vi kommer til at tegne på en kæmpe væg. Okay, alle sammen. Det vigtigste lige nu, som vi lige skal have fået lavet færdigt, tror jeg, det er det der stopskilt. Gulvet, det må også snart begynde at blive sådan tegnet op. Lad os komme i gang, for vi har sådan ret travlt lige nu. Der er kun 5 minutter tilbage. Så det er ligesom i baglysken, det her? Ja, det er selv ligesom. Nej, 5 minutter tilbage. Den ene del er altså New York pizza. Og den anden del er New Kiwi. Star Wars er ikke hans smile. Alle sammen. Vi skal have lavet det allersidste nu, fordi at tiden er rent faktisk snart gået. Så vi bliver nødt til at få det sidste. Alle sammen på plads, så vi bliver nødt til at skynde os lidt nu. Speed! Ja, speed, speed. Hvad er der sket her? Ja, men det vil jeg da rigtig gerne forklare dig. Altså, vi har malet et kæmpe maleri her. Fordi at jeg skal bruge det til min musikvideo. Ja. Så hele klassen her har altså været i gang med at lave alt det her. Vi har alt fra skilte, til skyer, til hjerter, og så har vi det store stopskilt deroppe. Ja. Så jeg vil gerne spørge, om vi godt kunne beholde det her, så jeg kunne lave noget til min musikvideo. Det betyder så, at vi skal til at udskyde engelsktimen? Yes. Okay. Det er... Så kom og sig det, for jeg er jo lige her. Det gør mig ked af det, du er sådan der. Oh, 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 oh. Hør her, lad være. Du sår alle, ja. Det er forkert, det der. Der går for længe, ja. Nu siger jeg stop. Jeg gider ikke at sige det mere. Glæd dig til MGP den 24. februar. Indtil da, der kan du altså lige hoppe ind på Ultra på DRTV, og så kan du se alle deltagerne sange. Åh, oh, det er da træls, du står ved efter den foran.